På en ganske almindelig dag, der møder jeg ind på arbejde, hilser på mine kollegaer, og typisk så kigger jeg min mailbakke og ser, om der er kommet noget korrespondance med den sag, jeg har gang i. Så går jeg typisk op og spiser noget morgenmad eller tager en kop kaffe og snakker om løst og fast med kollegaerne. Som energiingeniør, der arbejder man til dels meget selvstændigt. Derfor er det også nødvendigt, at man holder nogle møder eller på anden vis inddrager sine kollegaer, sådan at man har en føling med, hvad ens kollegaer laver, og de har en føling med, hvad man selv beskæftiger sig med. Sådan at for eksempel, hvis jeg skulle lave noget arbejde omkring en transformer, at jeg får nogle input fra, det kunne være vores specialstuderende, som skriver noget omkring PD-udladninger i transformer. Det kunne være, at vedkommende havde kommet frem til nogle resultater, eller lige sad ind med noget viden, som kunne være godt for mig at vide i det arbejde, jeg skulle lave omkring en transformer. Og i og med, at man arbejder meget selvstændigt hertil, så er det nødvendigt med den her sparring. Når jeg projekterer et anlæg, som for eksempel udskiftning af generatorbeskyttelse, så er det vigtigt, at jeg er meget grundig. At jeg ikke bare forholder mig til de tegninger, jeg får til leverandøren og den egen projektering, jeg laver, men at jeg også får verificeret, at forholdene er sådan i virkeligheden. Derfor tager jeg ofte på Amagerværket og indhenter oplysninger, snakker med elektrikerne, som er vant til at arbejde med anlægget, og på den måde få koblet det praktiske til det teoretiske, så man får et godt og gennemarbejdet udgangspunkt for idriftsættelsen af det anlæg. Det er vigtigt, at man har en god kommunikation med de andre ingeniører, man arbejder sammen med på et projekt. Fordi at de ting, man gør i et projekt, ofte påvirker andre dele af projektet. Så det er vigtigt, at man holder en tæt kommunikation. Ofte så bruger vi telefonmøder eller måske endnu oftere videomøder, fordi vi er spredt på forskellige lokationer, både her i Danmark, men også i Sverige. Så bruger vi det som et godt værktøj til at få kommunikeret, uden at skulle have en masse rejsetid. Jeg valgte at blive uddannet elektriker og arbejdede som elektriker i 5-6 år og var egentlig rigtig glad for det. Men jeg lavede også mange opgaver efterhånden, som jeg blev mere erfaren som elektriker, som minder om de opgaver, man laver som ingeniør. Og fandt ud af, at det tiltalte mig faktisk at lave de opgaver. Og på et tidspunkt valgte jeg at tage nogle merkonomkurser om aftenen, og synes egentlig, det var rigtig spændende og fik mod på at læse igen. Så jeg valgte at læse til energiingeniør på Ingeniørhøjskolen i København, hvor man har en god kobling mellem teori og praksis. På sigt kunne jeg godt tænke mig at fungere som projektleder eller med nogle kommercielle forhold, men uden at slippe det tekniske helt. Jeg synes, at det er spændende der, hvor at teknikken og det administrative og det kommercielle, at man har noget indflydelse på alle de ting i et projekt.